Hi, my name is Bob, and I approve this message. I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody knows I got the magic in me. When I hit the floor, the girls come snapping at me. Now everybody wants a blast of magic, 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 oh. I got the magic in me. Let's check that out, let tempo blow your mind. Pick a verse, any verse, I hypnotize you with every line. I'll need a volunteer, how about you with the eyes? Come on. Hvad er det sjoveste, der er sket på Silkeborg på skole? Hvad hedder det, dengang vi lavede en video om, hvor vi skulle overraske nogle folk, hvor vi sprang ned i skabet. Ja, Runa havde klædt sig sådan en bjørn, sprang ned i skabet midt i engelsk time. Ja, det var lidt sjovt. Ja, der skete mange sjove ting. Jeg tænker bare på medie, det der. Ja, medie. Animationsfilm. Der er sgu sket mange ting. Ja. Det var en god tur til Tyskland. Ja. Sydlandet. Undskyld. Jeg ved ikke, om man kan kalde det den sjoveste, men i hvert fald den bedste oplevelse, det var da vi var på turné med musikholdet. Det var noget af det fedeste, jeg i hvert fald nogensinde har prøvet. Ja. Ja, helt enig. Det var turen til Tyskland, hvor vi havde været vågen i godt 14 timer. Hvor Henrik han kommer op, som den gamle mand han er. Og så kommer op og siger, gider ikke godt sove. Jeg kan ikke tage det på mig. I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into... Hvad skal du næste år? Jeg skal på gymnasiet. Gymnasiet? Jeg skal på tekst. Jeg skal på HX. Jeg skal STX. Og det skal jeg også. Gymnasiet. Jeg skal på Viborg Landbrugsskole og så en EUX landbrugsuddannelse. Og jeg skal til de sidste 20 uger færdig på SOSU-grundforløbet. Næste år. Du skal på HF, og jeg skal på CU Gymnasium. Magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody knows I got the magic in me. Beskriv dit år på Silkeborg Ungdomsskole med 2 ord. Fantastisk og uforglemmeligt. Hyggeligt og sjovt. Totalt lækkert. Sjovt og lærerigt. Spændende og uforglemmeligt. Awesome og lærerigt. Utrolig mange venner.